Vi går på mandag på helligdagen, der hedder det Fredericia, som vi fik en gedin lusning med. Hvad er det for en følelse, man står med nu her frem mod sådan en kamp, hvor man egentlig tabte rimelig stor sidste gang? Vil man gerne hævne det, eller hvordan? Ja, det er nok der følelserne lige er lige nu. Det er en skamplet, vi skal vaske væk, vil jeg sige. Det er vores ringeste kamp her indtil videre den her forsæson, så det skal gøres lidt bedre næste gang. For den første kamp, hvad for nogle parametre skal I skrue lidt på, tænker du? Det er stort set det hele. Altså, vi skal løbe meget mere end sidste gang, og vi skal undgå personlige fejl. Ja, generelt bare spille meget, meget bedre. Du taber 1-0 til Lemming i lørdags, men udover det lige det ene nederlag på 1-0 til førstepladsen, så har I faktisk haft en rimelig god stime. Ja. Er det sådan noget selvtillid, I stadigvæk rider videre på, eller hvordan? Ja, det vil jeg gå stærkt ud fra. Det ville være dumt ikke at udnytte, at vi har egentlig gjort det rigtig godt de sidste mange kampe. Og ja, det skal vi bare fortsætte med egentlig. Så ringe spil, synes jeg heller ikke, vi spillede op i Lemming egentlig, men det var en meget lige kamp, synes jeg, men ja, vi skal bare fortsætte, og vi egentlig slap. Og et bud på resultatet mod Fredericia? 2-1. Ja. Tak skal du have. Lidt. Jeg tager mikrofonen. Nå ja.